Velkommen til Biltesteren og Mercedes-Benz Vito 119. Biltesteren præsenteres af Singer. Er du dårligt gående? Bliv godt kørende og få friheden tilbage med en Singer. Se mere på singer.dk. Og hvad er der så nyt ved Vito? Der er ikke tale om en ny model eller et facelift, ikke engang en ny motor. Nej, heldigvis for det. Det vender jeg tilbage til. Det nye er en complete pakke og en cargo pakke, som tilsammen giver Vito et helt nyt liv. Complete pakken til 40.000 kroner består af en masse udstyr, som er med til at gøre det hele lidt mere komfortabelt. Intelligent LED-lys, som tilpasser lysstyrken efter, hvor hurtigt du kører. Oliefyr med fjernbetjening. Parkeringsassistent, den bruger du aldrig så skide værd med den. Bakkamera, navigation og automatisk klimaanlæg er også noget, der er med til at gøre det hele lidt mere komfortabelt. Cargopakken er i princippet bare et anhængertræk og træbund i lastrummet til 5.700 kroner. Men for de få penge kan du laste din Vito med 942 kilo om i varerummet og smide 2.500 kilo på krogen samtidig. Der tror jeg, Vito står ret alene. Og det er, hvad jeg har gjort. Jeg har smidt en palle Fermacell gipsplader i varerummet. Pallen vejer knap 900 kilo. Og så har jeg været et smut forbi min lokale Stark og lånt en minigraver, som sammen med traileren lige præcis vejer 2.500 kilo. Lidt endnu har den her Vito den bundsolide 2,1 liters dieselmotor med 190 hestekræfter. Der kommer en ny motor til næste år. Men indtil videre er det altså den her i 119'eren. Og især med gods i varerummet og 2.500 kilo på slæb, er Vito virkelig i sit S. Jeg mærker stort set ikke, at jeg har 2,5 tons på krogen, og de her 900 kilo i lastrummet er jo bare med til at gøre følingen med vejen endnu bedre. Det var jo et lidt sjovt i går, det gad jeg godt have på video, men det har jeg desværre ikke. Jeg står og tanker bilen, og så kommer der en af de her midalderne, selvbestaltede politibetjente hen og siger, det må du da ikke køre med det der, det vejer alt for meget. Hvortil jeg så siger, at det må jeg da gerne, og så viser jeg ham sort på hvidt papirerne, hvor der står, at Vito 119 må have 2.500 kilo på trækkrogen. Så vidste han ikke rigtig, hvad han skulle sige. Vito 119 har en høj momentkurve og en god slagvolumen, hvor den her 2,1 liters dieselmotor også er pænt hurtig. Den har elektrisk styretøj og et lavt tyngdepunkt, som gør den sådan lidt mere personbilsagtig i hverdagen. Jeg er måske ikke så meget for at kalde den personbilsagtig, når det kommer til sædekomforten, fordi det er meget sådan op og ned. Jeg er måske også sådan lidt for tæt på rattet, end godt er. Men ellers har jeg ikke en finger at sætte på den. Ved du i øvrigt godt, at Vito via MB Pro altid er online? MB Pro er en app, hvorfra du for eksempel kan starte oliefyret. Og tænk nu, hvis du er kommet op på 5. sal og pludselig er i tvivl om du har husket at låse Vitoen. Det kan du klare via din MB Pro-app. Du kan også tjekke, om vinduerne er lukket og i det hele taget en masse andet. Se, hvor bilen er for eksempel. Overvågning, ja, det er det jo i et eller andet omfang, men hvis du bare passer dit job, så er det da fuldstændig ligegyldigt, om chefen sidder derhjemme på kontoret og holder øje med, hvor du er. Ikke?